alle sammen og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Hypixel Skywars, som vi kan se lige der. Ja. Og vi skal spille med Skywars. Og I må gerne skrive, hvis I vil have noget på MyGo-kanalen. Og nogle gode taktikker herinde på Hypixel Skywars. Ja. Og fordi jeg ikke har lavet videoer så lang tid, det er fordi jeg har været i USA. Ja, det er sådan det, derfor. Og der kommer også en video med billeder derfra, og sådan noget der. En lille video, tror jeg nok. Ja. Men lige nu spiller vi Skywars. Nu, ej, jeg har den på bold. Rip. Okay. Og I ser, at jeg har fået armorsmith. Og jeg lavede også det video lige før, men der ringede min far. Så det måtte vi nødt til at slette. Men der åbnede jeg en masse souls. Og der fik jeg jo en ret god ting. Som armorsmith i team og en masse perks og sådan noget. Det var okay. Det var okay. Jeg ved ikke. Ja. I må gerne smide et like, hvis I kan lide videoen. Dislike, hvis I ikke kan. Og ja. Jeg siger ikke så meget lige nu, det ved jeg ikke. Så tænker vi på herover, og så har vi vejen ind heroverfra. Der er kun 2 tilbage, jeg har fået et kill. Det går hurtigt. Nej! Det var fandme lort af mig, det der. Jeg kan måske høre min mus, fordi den larmer lidt, og jeg har ikke fået nogen mikrofon endnu. Ja. Det her map, det tror jeg, det er ret dårligt, men det er okay. Se om vi kan vinde. Men I må gerne stoppe en af mine venner, der hedder Mester Hyge, eller noget andet. Jeg ved det ikke. Hyge? Ja, jeg ved det ikke. Hyge eller Hyge, jeg ved det ikke. Men I må gerne, der kommer link i beskrivelsen, tror jeg nok. Ja, det gør der. Men der kommer ikke link til min testbag, fordi jeg kan ikke huske, hvor jeg har fundet den henne. Det var ikke så godt ammer at fundet, men det er okay. Så vil jeg hellere have fuld jern. Et kill. Easy. Så skal vi bare ind på midten. Ups, så kom lige op noget på min skærm der. Og jeg har ikke lavet blocks. Okay, så er det bare på midten nu. Kom så. Og ikke gør vi blev skudt nu. Det var det ikke stærkt. Bukser. Han er der. Shit. Kom så. Nej! Fuck mit liv, mand. Fuck mig. Nå, vi tager det. Jeg er lige indtil hvor lang tid videoen var. Kan vi godt tage nogle games med. Ja, armorsmith. Men I må også sige, at det er bedre og sådan noget. I chatten. Jeg vil gerne skrive efter level. Nej, det er lige meget. Hvis I er på MyGo-kanalen og sådan noget, så kan I lige se et screenshot her af mine Pokémon. Det kommer op lige det der på. Nu kommer det op over i venstre side, tror jeg nok. Det er okay. Det er godt. Det kan jeg ikke over. Det
kan jeg slet ikke over. Yes, det der. Og skal vi bare ind på midt. Nej, vi skal lige passe på ham der. Nu skal vi simpelthen få nogle hits på. Hvis vi kan ramme ham. Nej, det kunne vi ikke lægge ham. Okay, sådan der. Nu kan vi også bare ind på midt. Og vi kan ikke. Kom nu. Okay, så vent på lidt. Vi finder bare kigge, om jeg har fået alle tingene. Det tror jeg, den her. Ja, det har. Er der ikke et andet sted, vi kan komme hen? Hvor er det egentlig? Jeg har ikke fået nogen kill til nu. Hvad er det for noget? Jeg kan spørge, der kommer nogen af os. Der kommer nogen af os. Oh shit. Hvad er det? Der skulle sådan noget på mig. Åh, godt. Godt, han har provokeret nogen lov. Shit, han kom. Oh, no. Holy shit. Holy fucking god. Holy shit. Oh my god. No! Nå. Jeg tænker, det var alt for den her episode. Og så ses vi i næste video. Hej.